Eminem kommer snart med nyt album. Det er den 5. november, at Marshall Mathers LP 2 lander i butikkerne, og coveret er lige blevet offentliggjort. Det er blevet det her. Billedet forestiller simpelthen Eminems gamle hus. Det var der, han boede, før han ligesom klarede den. Før han fik sin karriere inden for rap, og det er faktisk også samme hus, som blev brugt til coveret til Marshall Mathers LP 1.